Mit navn er Ghassem Ahmed. Jeg er folketingskandidat for Alternativet i Københavns omegn. Det har været en lang dag. Jeg har været rigtig mange forskellige steder, holdt møder forskellige steder og holdt nogle små taler og fortalt om Alternativet, og der har været rigtig meget positiv respons. Men det er jo også farsdag, så det startede jo først med at være sammen med børnene, men det er også grundlovsdag. Og her er der så lige nogle ting, som jeg har på hjertet, som jeg synes skal deles med jer. Det er jo sådan, at der er faktisk rigtig mange mennesker, der ikke må stemme i Danmark. Jeg synes, jeg læste et eller andet sted, at tallet var tæt på 500.000 faktisk. Vi har folk, der har fået en værge på, fordi de ikke selv kan passe deres økonomi. Sjov nok, så sidder man på Christiansborg og vedtager lov for disse mennesker også, men de kan ikke være med i demokratiet, blandt andet med at stemme, hvilket jeg synes er rigtig tovligt. Og så har vi rigtig mange mennesker, der ikke har dansk statsborgerskab. De er født og opvokset i Danmark. De har fået sig en uddannelse i Danmark. De har et job i Danmark. De bidrager til Danmark. Men de mangler lige et stykke papir, der fortæller dem, at de er en del af Danmark. At de er danske borgere. Jeg har hele tiden i min video sagt, at Danmark skal være et inkluderende land og ikke et ekskluderende land. Og hvis vi ønsker borgere her til at acceptere Danmark som deres hjemland, som de gør i forvejen, uanset om de har et stykke papir på det eller ej, så lad os da give dig det sidste stykke, eller lille stempel, så de i det mindste kan føle sig helt hjemme. For de føler sig ekskluderet. Jeg har talt med flere af dem. De ved ikke, hvad de mere skal gøre. De er bange for, at de kommer til at overtræde loven, og så kan de slet ikke få fat i det danske pas. Men de vil meget mere Danmark end det stykke pas. Så lad os inkludere de her mennesker. Lad os give dem retten til at være hele danskere, for vi er danskere. Jeg tror, jeg vil smutte hjem af nu. Det har været en rigtig lang dag, og I ønsker alle sammen god farsdag, grundlovsdag og en rigtig god fredag aften. Mit navn er Ghassem Ahmed. Jeg er folketingskandidat for Alternativet i Københavns omegn, og vi ses i stemmeboksen.